kommer flækket. Ja. Døj, der var den! Ja, Marcuso skal fortsætte. Det er nogle gange vanskeligt, det her, når man når ja, tingene er afgjort. Men gør det altså der. Ej, lad være! Ej! Ja, det er bare... Jeg må bukser i støvet. Og Tim Hasch her. 17 år gammel. Han har altså gået. Ej, nej, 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 det er vanvittig kasse! Det er fuldstændig vanvittig kasse! Gå bredt her, så går ind. Der er også plads på venstre kanten. Men han kører frem her, så er der muligheder. Kommer flækket. Ja. Døj, der var den! Han var sindssygt hovedstødsmål. Ja. Og det er altså med Team of the Year, Mbappé, der bare hopper højst. Ah, godt ved. Ej, hvor er det flot, det der! Forlæn fra Kreuz. Altså simpelt, men effektivt. Spænder rundt med nogle dragbacks her. Der er noget, der er rigtigt for Keller Sid. Åh, oh! Fantastisk mål til gengæld. Og banket ind der. Power skud. Lille lange hjørne.